Men jeg har fået at vide, at jeg kun har 20 minutter, så jeg har jo lidt travlt, hvis jeg skal nå at sige noget om, hvad klyngelandsbyer det er, og hvad kan de, som andre landsbyer ikke kan. Så derfor så har jeg også et manuskript, som jeg vil prøve at holde mig lidt slavisk til. Men som sagt, så hedder jeg Lea, og jeg er lektor ved Aalborg Universitet, og jeg har siden 2004 egentlig arbejdet med by- og landskabsudvikling uden for de større byer. Jeg har her på det sidste så arbejdet med landsbyklynger som en mulig metode og strategi til at lave udvikling i landdistrikterne. Her har jeg både evalueret på muligheder og barrierer ved landsbyklynger, og jeg har også været med til at se på, om vi kan udvikle en form for landsbyklyngemetode, altså en eller anden form for drejebog, kan man sige. Og det har jeg gjort på baggrund af nogle af de erfaringer, vi har fra de 2 klynger, som Mogens han sagde, vi har været med til at igangsætte sammen med lokale ildsjæle. Men jeg har valgt at starte mit oplæg med det her citat fra en artikel, som en kollega og jeg vi skrev tilbage i 2006. Fordi det her citat det siger noget om, at vi som arkitekter og planlæggere, vi har behov for nye tilgange og metoder, når vi skal arbejde med de områder, hvor byvækst det ligesom ikke rigtig er på dagsordenen. I Danmark der er udfordringen hovedsageligt i landsbyer og i de mindre bysamfund, mens det andre steder er de store byer, der er udfordret med befolkningstilvækst eller befolkningstilbagegang. Men fælles for dem alle, det er ligesom, at vi i mange år har forsøgt at tænke i strategier, som kan få de her skrumpende byer og landsbyer på fod igen, og som på en eller anden måde måske tænker anderledes end sådan en traditionel byplanlægningsvision tilbage fra modernismen om byvækst. Og i det her felt, der har vi forsøgt med rigtig mange forskellige løsningsmodeller og muligheder. Og jeg tror ikke, at den forkromede løsning den er fremkommet endnu. Og jeg tror heller ikke, at vi finder sådan en super løsning, der kan løse alle problemerne. Men jeg synes, at landsbyklynger det er sådan en potentiel mulighed i de skrumpende landsbyer. Og jeg ser nogle potentialer i, at de kan noget. Fordi at landsbyklynger, sådan som jeg tolker det, så er det en tilgang, der forankrer og udvikler det gode landsbyliv, samtidig med at være en tilgang, der ser realistisk på de udfordringer, landsbyerne de står overfor, og godt tør og kan arbejde med de her udfordringer. Så en landsbyklyngetilgang, det er en tilgang til landsbyer og landdistrikter, der forsøger at skabe udvikling, samtidig med, at der tages højde for de her problemer og udfordringer, der er til stede. Og tanken er egentlig ganske simpelt, at der skabes mere værdi ved at arbejde sammen. At vi igennem at bruge hinandens ressourcer i et lidt større lokalområde end den enkelte landsby, der får vi noget mere ud af det. Det handler i høj grad om at skabe selvkørende lokalområder. Og det nederste citat, vi har her, jeg håber, I kan se det, det er et citat, som jeg har fundet på Realdania og DGI's Facebook hjemmeside om landsbyklynger. Og jeg synes, det siger ret godt, hvad der egentlig landsbyklynger handler om. Det er Åge Dahl fra Lem, som i forbindelse med opstarten af landsbyklyngen Sydvestsalling rigtig fint har formuleret, hvad en landsbyklynge kan og skal. Han siger nemlig, tidligere var vi selvbærende landsbysamfund, der kunne det hele selv. Fremadrettet skal vi være en selvbærende egen, der bygger på samarbejde og tillid og udarbejder en fælles strategiplan. Vi skal glæde os over det, der er skabt, og det, der kan skabes i hele området. Og med det her citat synes jeg, at det bliver sagt meget godt, at målet med landsbyklynger, det er, at vi skal arbejde hen imod robuste og bæredygtige lokalsamfund, der går ud over den enkelte landsby. Man kan godt diskutere, om landsbyklynger er noget nyt. Når jeg snakker med foreninger og borgere ude omkring, jamen så siger de, at vi har jo altid samarbejdet. Det er nok især mange foreninger, der på tværs af landsbyer har arbejdet sammen om sportsaktiviteter eller andre ting. Og så er der også hele andelsbevægelsen, som historisk set bygger på det at samarbejde. Hvis man sådan pt. Ser på et Danmarkskort, så kender jeg til de her 39 landsbyklynger. Det er nogen, der har defineret sig selv som en. Og der kan sagtens være flere, dem har jeg bare ikke opsnuset endnu, men det viser meget godt, at der er noget på vej, eller der er noget, der er i gære, fordi der kommer flere og flere til på det her kort. I 2015, hvor vi først lavede undersøgelsen, der var der 30, og nu er der 39, så jeg synes egentlig, det viser ret godt, at der er mange på vej. Så jeg synes, det viser, at landsbyklynger de har vundet indpas som en eller anden form for mulighed, vi prøver at arbejde hen imod.
Men hvad er så mere præcist en landsbyklynge? Kernen i det, som måske kan forstå ud af klyngebegrebet, det er, at en række landsbyer samles i en netværksstruktur, og hvor landsbyerne arbejder sammen og bruger hinandens styrker til at udvikle hele klyngen, men også til at udvikle den enkelte landsby. På den baggrund har vi forsøgt at definere, hvad en landsbyklynge er. Det står hernede. En landsbyklynge er et antal landsbyer i relativ nærhed til hinanden, der har en form for fælles stedsidentitet og socialt fællesskab, og som samarbejder på flere områder i en netværksstruktur, der ikke udelukkende er en del af den kommunale organisation, hvor de benytter hinandens styrker og udfordringer, som borgernes evne, viden og erfaring til at udvikle den individuelle landsby ud over dens egen potentiale og hele klyngen. Hvis I så sidder og tænker, at det er da godt nok en grov bred definition, så er det faktisk lidt bevidst. Fordi det skyldes, at den gerne skal være bred og inkluderende, så mange kan se sig selv i den her definition, men også så vi ligesom kan rumme mange forskellige konstellationer af landsbyklynger. Fordi en landsbyklynge er ikke det samme. Der er rigtig, rigtig mange forskellige former for landsbyklynger, og de skal på en eller anden måde gerne prøve at være inkluderet i den her definition. Et godt eksempel, sådan ganske kort, et eksempel, som vi skal høre meget mere om lige om lidt, det er Fjordklyngen i Viborg Kommune. Og jeg vil ikke sige ret meget om selve Fjordklyngen, jeg vil bare sige lidt om, hvordan den egentlig er organiseret. Fjordklyngen er et netværk og samarbejde, hvor de her 6 landsbyer, I kan se op på kortet, i sådan et cirkelslag med en diameter på cirka 9-10 km mellem nord og syd. Og det er et område, der dækker cirka 2800 indbyggere. Og de har fundet sammen om at arbejde om nogle forskellige projekter til gavn for alle de her landsbyer og alle dens beboere. De har hver deres egen identitet, og de arbejder meget kraftigt med deres egen identitet, og vil ikke give slip på den. De har deres egne foreninger og aktiviteter, men de har også alle sammen det her fjordlandskab, som forbinder dem på en måde, og som de har fundet ud af at gå sammen om at udnytte. De laver muslingefestivaler, eller om de laver store stiprojekter, jamen så prøver de at arbejde sammen om nogle større fælles strategier for, hvordan deres lokalområde det skal udvikles. Så tesen bag en landsbyklynge er, at der er behov for en samlet indsats, der kan tilpasse og bevare og udvikle det levende landsbyliv. Og at der er et potentiale i, at landsbyer samarbejder og netværker i klynger, for netop at sikre det her gode hverdagsliv. At det så skal gøres i fællesskab, skyldes den konklusion, at de her udfordringer, vi godt kender til med befolkningstilbagegang og tab af arbejdspladser, og de unge flytter væk og sådan nogle ting, og der er en stigende ældre generation, dem har de vanskeligt ved at klare alene. Hvorimod at sammen, der står man stærkere. Og ved at man ligesom arbejder sammen, så kan man måske opbygge den her kritiske masse i forhold til aktiviteter og foreningsliv, men også i forhold til at komme i dialog med kommune og fonde og andre ting, hvor man ligesom sammen kan stå stærkere. Der er ligesom 2 tendenser til, eller 2 måder som landsbyklynger, hvis man kigger på alle dem, de der 39, hvordan de er opstået. Ser man på nogle af de her lidt ældre landsbyklynger, og når jeg siger ældre, så er det dem, der startede sådan tilbage i 2012-13 stykker, så er mange af dem opstået som en modreaktion mod noget. De har ønsket at kæmpe imod, at skolen er lukket, eller købmanden lukker, eller at der simpelthen ikke er nok mennesker til, at det her foreningsliv det kan bestå. Så mange af de her ældre klynger, de har haft sådan lidt en ydre fjende, og den her ydre fjende, den har ikke været længere væk end, at det er kommunen, de ligesom har haft en eller anden konflikt med, som de siger, den her nedskæring, den er ikke godt for vores lokalområde, det kæmper vi imod. Men rigtig mange af de her klynger, de har så ligesom, selvom de er opstået på protest, så de udvikler sig til at være meget, meget mere. De omhandler nu også andre former for projekter og aktiviteter. Og det er alt sammen noget, der ligesom er opstået bottom-up, hvor det er de her engagerede ildsjæle, der har bygget de her samarbejder op nedefra. En anden tendens, som vi ser, det er det her forsøg med mere styrede og formaliserede processer, hvor man strategisk har igangsat landsbyklynger, og hvor de lokale, de måske guides og styres og monitoreres lidt mere. Blandt andet for, at vi kan se, om vi kan udvikle en metode eller organiseringsmodel for landsbyklynger. Det er det, vi ser, når at Realdania DGI de har deres landsbyklyngeprojekt, og det er også det, vi har forsøgt, når vi har været med til at igangsætte nogle klynger.
Og måske kan man sige, at det sidste skridt i den her form, det er jo også, at nu er landsbyklynger ligesom blevet indskrevet i områdefornyelsen, og at vi nu lige også begynder at se kommuner, der arbejder strategisk med, hvordan kan man egentlig udvikle landsbyklynger. Men der er rigtig mange forskellige typer af landsbyklynger, mange mener nok, eller mange af de første, som sagt, starter på med den her brændende platform, men jeg mener faktisk godt, at man kan arbejde med landsbyklynger, selvom der ikke er en potentiel brændende platform, hvor man står på. Fordi overordnet så handler landsbyklynger egentlig om at skabe en attraktiv landsbyregion. Og her er en landsbyklynge, det kan ligesom afspejle et geografisk område, hvor man ligesom kan have en samlet klangbund, altså en samlet identitet og komme ud med et samlet budskab. Og der kan være fokus på samarbejde og fællesskab, tryghed og nærhed. Og det vil sige, at man gerne prøver at skabe det her bæredygtige lokalområde. Også fremadrettet prøver at se på, hvad er det egentlig for nogle udfordringer, vi står overfor. Jeg vil nu prøve at kigge lidt nærmere på, hvad er det egentlig for en metode, som vi i det forskningsprojekt, som vi har arbejdet med, egentlig har igangsat, og hvordan vi har gjort det. Det vil sige, at jeg prøver lige at vise lidt om, hvordan sådan en landsbyklynge sådan strukturelt kan opstå. Metoden, eller hvad kan man sige, procesplanen består af 3 dele. En opstartsfase, en udviklingsfase og en konsolideringsfase. Og hver af de her faser indeholder en række milepæle og aktiviteter, og dem vil jeg sådan på utrolig kort vis prøve lige at udfolde. Opstartsfasen, det er ligesom den fase, der går forud for, at man kan lave en landsbyklynge. Det er her, der skal etableres grobund for samarbejde. Her er det enormt vigtigt, at man på en eller anden måde får indlemmet alle de nødvendige ressourcepersoner fra starten, og ligesom forlader det her landkort eller kort over, hvad er det egentlig for nogle mennesker og foreninger, vi har at gøre med i de her områder. Det er enormt fundamentalt, at de her klynger de forankres i lokalområdet, og at man ligesom får solgt ideen, kan man sige, bredt ud til mange lokale. Det er ikke ensbetydende med, at alle ligesom skal have den helt store konsensus, men vi skal prøve at se, om man ikke kan få opbygget sådan et inkluderende samarbejde, og at man ligesom på den måde også finder ud af, om man vil det her samarbejde. For det at ville et samarbejde, det er ret vigtigt, fordi så går man ind i processen med et åbent sind, i stedet for at gå med korslagte arme. Efter den her form for afsøgning af, hvem er det egentlig for nogle lokale interessenter, der kunne være interesserede og kunne være med, så skal der ligesom på en eller anden måde åbnes også endnu mere bredere op og sige, at vi inviterer til et introduktionsmøde, hvor man prøver i åben dialog at diskutere, hvad kan det her, hvor man godt skal stille spørgsmål og se hinanden i øjnene og ligesom sige, hvad er det egentlig, det her det kan. Udover sådan et introduktionsmøde her i opstartsfasen, så har vi haft rigtig stor succes med det, vi kan kalde en rystet sammen bustur. Fordi det handler jo om at lære hinanden at kende. Det kan godt være, at der kun er 3-4 kilometer mellem hver landsby, men derfor er det ikke sikkert, at man kender hinanden. Faktisk langt fra. I vores erfaringer viser det faktisk, at det er utrolig lidt, man kender til hinanden, eller ved om hinanden. Man ved selvfølgelig godt, at der sker noget i de andre landsbyer. Men det her med at finde ud af, hvad for potentialer er der i hver, hvad for erfaringer har de, hvad er det for nogle personlige relationer, der skal skabes, det er rigtig, rigtig vigtigt. Og det er altså bemærkelsesværdigt, hvor lidt man kender til hinanden i forvejen. Når man så har haft den her afsøgende fase og ligesom fundet ud af, om det er noget, man vil eller ej, jamen, så kommer man til sådan den virkelig tunge fase, som hedder udviklingsfasen. Og det er ligesom her, man skal implementere selve det at lave en landsbyklynge. Og det er, som Mogen siger, det kræver virkelig hårdt arbejde. Det her det er sådan en lang fase, der kræver rigtig mange møder, både i det klyngeråd, man får nedsat, men også med andre borgere bredt ud. Så det er virkelig her, man skal være villig til at putte en masse ressourcer og tid ind i sådan en proces. For at man ligesom kan komme i gang med det her arbejde, så har vi valgt at nedsætte det, man kan kalde et promotorisk klyngeråd, hvor man ligesom samler nogle repræsentanter for de deltagende landsbyer, så man ligesom kan få et organ, der på en eller anden måde kan styre lidt den her proces og være med til at monitorere den her proces, og at man også ligesom har sagt, okay, vi forpligter os til at hjælpe hinanden med at afsøge det her. Og derefter så har man så en lang række borgermøder, hvor man begynder at kigge på, hvad er det egentlig for nogle problemer og potentialer, man har, og man prøver at lave det, man kan kalde en strategisk udviklingsplan,
som indeholder nogle langsigtede strategiske mål for det her samarbejde. Det er, hvad skal samarbejde egentlig handle om? Det behøver jo ikke at være alt muligt, det kan jo være nogle meget, meget konkrete mål. Og hvad er det egentlig? Hvad er det for nogle projekter, vi skal arbejde med først? Hvad er tidsplanen i det her? Og hvor meget kan vi egentlig som organisation rumme og arbejde med? Her er det utroligt vigtigt, at man har et fælles udgangspunkt og en fælles forståelse af, hvad er det egentlig, den her klynge den skal. Og det tager altså lidt lang tid at finde ud af og være enige om det. I vores projekt, der har vi arbejdet med det, vi kan kalde strategiske søjler, som vi på en eller anden måde kan forklare som et planværktøj, der kan målrette det fokus, man i landsbyklyngen ønsker at have. Det er sådan en strategisk indsats over tid, der ligesom formulerer grundlaget for samarbejde, hvor vi har nogle kort- og langsigtede mål, og hvor vi også siger, hvad er det, vi arbejder først med, og hvad er det, vi arbejder bagefter med. Fordi man skal ligesom kunne overskue hele den her proces, og hvad er det egentlig for noget, vi har sagt ja til at etablere. I samme fase skal man også finde ud af, hvordan man som klynge ønsker at organisere sig. Det kan være en forening, det kan være en selvejende institution. Man kan bygge videre på allerede eksisterende organisationsstrukturer, eller man kan starte op mere uformelt uden nogle deciderede organisatoriske formalia. Men lige meget hvilken organisationsmodel man ligesom vælger, så er det ret vigtigt, at man alligevel får skabt det her ejerskab. At vi kan samles om et samarbejde, og at vi kan måske udvikle den her nye samlede klyngeidentitet. Og at vi måske ændrer vores mentalitet til at snakke om os og dem, men at vi nu er vi. Det betyder ikke, at med den her proces skal ligesom give slip på alt, hvad man har i sin egen landsby. Tværtimod, man skal egentlig se en landsbyklynge og det her samarbejde som sådan et nyt lag, der lægges ovenpå de allerede eksisterende. Og det sidste punkt, som også er vigtigt i den her fase og løbende have med inde, det er kommunesamarbejdet, og det samarbejde, der skal ske mellem de her ildsjæle og kommunen. Kommunen er en utrolig vigtig medspiller i etableringen af en landsbyklynge, både i forhold til at have organisatorisk og moralsk support, men også for at, ligesom, at have mulighed for at komme igennem med nogle af de her planer og tiltag. Og man ser ligesom, at et godt samarbejde mellem klynge og kommune, det resulterer også i de bedste resultater for klyngerne og for kommunen selv også. Altså der er også noget i det for kommunen. Når man så har været igennem den her meget lange fase, så skal man egentlig på en eller anden måde sige, okay, nu skal vi konsolidere os, og i de 2 klynger, som vi har arbejdet med, der er det formelt sket ved en generalforsamling, fordi vi har ligesom, det er den model, der er valgt, det er, at det er et forening, man ligesom opretter. Men generelt, så kan man sige, at den her fase, det er her, hvor et klyngesamarbejde på en eller anden måde skal begynde at være på skinner. Vi skal få samlet op på, hvad er der sket indtil nu, og hvad er det for en plan, hvad er det for nogle konkrete projekter, vi nu skal til at arbejde med. Den foregående fase, det var jo ligesom etablering af selve klyngen. Så skal den her fase ligesom være, nu skal vi begynde at arbejde med nogle af de her fælles projekter, vi har. Og der skal man ligesom få samlet det videre arbejde, en plan for det, og måske også nedsætte nogle arbejdsgrupper, fordi det er jo ikke sikkert, at dem, der sidder, eller det er ikke kun dem, der sidder i klyngerådet, der skal arbejde. Det er også nogle af de andre borgere, som sikkert har lyst til at bidrage med at arbejde inden for nogle af de her strategiske indsatsområder, som er sat i gang. Så det er nu, man ligesom skal prøve at få tingene sat på plads. Men det, selvom man kan sige, okay, det var 3 faser, det lyder rimelig banalt, det må da gå hurtigt. Så er det altså en ret krævende proces at starte det er virkelig en lang, sej trækproces at starte en landsbyklynge op. Og jeg synes, det er super vigtigt, at man tager sig god tid, og at man ligesom får lagt det her grobund for samarbejde, fordi et samarbejde med nogen, som man egentlig ikke kender på forhånd, det kan altså godt være skrøbeligt, og derfor så skal man ligesom give sig god tid. Erfaringsmæssigt i det arbejde, vi har lavet, jamen, så tager det nok et 1,5 års tid at etablere en klynge, og måske 2 år, for virkelig, at det her det er op at køre. Så man skal altså virkelig være villig til at investere ret store mængder af ressourcer og tid, hvis man gerne vil det her. Jeg synes, at man kunne stille sig nogle af de her spørgsmål, når man gerne vil gå i gang med at lave en klynge måske. Fordi hvis man kunne svare på dem her, eller i fællesskab finde ud af, hvad det egentlig vi vil, så kan det godt være, at man finder ud af, om det er noget, om en landsbyklynge, det er noget, man vil eller ej. Og der så skal man jo også sige, at hvis man indgår sådan et klyngesamarbejde, så skal man egentlig ville organisering og strukturering. Altså det er en bestemt type mennesker, man ligesom skal have fat i, fordi det er altså en stor organisatorisk øvelse
og en stor proces, der skal sættes i gang. Og det kræver altså rigtig meget af de her deltagende personer, som gør det her i deres fritid. Så man skal virkelig have god styr på processen, og også ville det her, fordi hvis der ikke er opbakning til, at man skal køre sådan en proces igennem, så kan man altså godt køre lidt surt i det. Så det handler virkelig om at få det organisatoriske og strukturelle på skinner. Hvis man så stiller sig spørgsmålet, hvorfor i det hele taget lave en landsbyklynge, og hvad kan den, så mener jeg egentlig, at man kan måske svare det på ved at først at sige, at en landsbyklynger, det kan man kalde en helhedsorienteret strategisk tilgang, der kan sikre en prioriteret indsats over tid, og som giver mulighed for at arbejde strategisk med de her udfordringer og potentialer, der er til stede i et givet samfund. I stedet for måske bare at have sådan nogle nedslag en gang imellem, så kunne man måske samlet lave en indsats over tid, der kan ligesom der kan måske bonge mere ud, end hvis man bare arbejder med enkeltprojekter. For det andet, så kan man sige, at en landsbyklynge kan være det her samarbejdende organ, der kan skabe gode samarbejdsrelationer mellem lokalsamfund og mellem landsby og kommune. Og endelig så kan man sige, at en landsbyklyngesamarbejde, det kan måske opretholde den her kritiske masse, som er behov for. Altså at der er nok mennesker til at deltage i det her foreningsliv, der er til stede. Fordi foreningsliv, hvis man sådan skal kigge på, hvad er danske landsbyer, så tror jeg virkelig, at foreningsliv, det er en af nøglerne til livskvalitet i lokalsamfundene. Og hvis vi skal have det opretholde det, jamen så kræver det måske også, at man samarbejder omkring det. I forlængelse af sådan, som sige, den der overordnede, hvad kan en landsbyklynge, så har jeg valgt at zoome lidt op i helikopteren og sige, hvordan kan vi egentlig sætte det her landsbyklyngeprojekt ind i en større sådan planlægningsteoretisk kontekst. Fordi det er jo ikke kun potentialer på det lokale plan. Jeg mener også, at landsbyklynger ligesom indskriver sig i nogle tendenser eller nogle teorier, som vi, i hvert fald på universitetet, vi berører. Så derfor så har jeg taget 3 tematikker, som virkelig kort bliver berørt. En relationel stedsteori, en strategisk planlægning og borgerinvolvering. For at sige, at det er ligesom noget af det, som landsbyklynger de rører ved. Fordi teoretisk kan man sige, at en tilgang om landsbyklynger, den ligger sådan en relationel stedsforståelse. Og hvad er så det? Jo, det er, at et sted ikke kun er et sted i sig selv, men et sted er forbundet og gensidigt afhængig af andre steder. Så når vi laver landsbyklynger, så udnytter vi det faktum, at steder er forbundet med hinanden, og vi gør faktisk en ret stor dyd ud af at styrke de her relationer mellem stederne. Fordi jeg tror, det er vigtigt, at vi ikke ser en landsby som sådan en indadvendt, navnløs beskuende enhed, der lukker om sig selv, men i stedet ser landsbyer som noget, der er forbundet med hinanden. Og hvor at styrke den her forbundethed, det er ligesom det, vi prøver med landsbyklynger. Det betyder, at vi i stigende grad ser på både helheden, altså i helheden, det vil sige sammenlignende landsbyer, og delen, den enkelte landsby. Men vi ser også i stigende grad have et fokus på mellemrummene mellem landsbyerne. Det vil sige, at vi har et større fokus på landskabet og vejene, og vi har et større fokus på, hvordan landskab og vej og landsby de ligesom er relateret til hinanden. Og derved kan man sige, at man får måske en større holistisk tilgang til et større geografisk område, så vi kan håndtere både de enkelte byer, byerne i helhed og mellemrummene imellem. En anden ting, som landsbyklynger tager fat i, det er sådan en strategisk planlægningstradition. Det vil Jørgen Møller i hvert fald sige, han kommer lige om lidt. Hvor man ligesom målrettet arbejder med planlagte mål og visioner. Og hvis man sådan ligesom hurtigt kigger på det, så kan man sige, at landsbyklynger, de kan i hvert fald ligge sig op af det, som Patsy Healy, hun snakker om, når hun snakker om samarbejdende strategisk tilgang til planlægning. Hvor hun plæderer for, nu står det godt på engelsk, a strategic spatial planning as a process of facilitating community collaboration in the construction of strategic discourse in strategic consensus building. Og det vil altså sige, at strategisk planlægning skal facilitere samarbejde mellem landsbyer, og hvor vi ved at skabe konsensus om nogle fælles mål, kan nå meget længere i processen, end hvis vi stod alene. Og man kan sige konkret, så er landsbyklynger sådan metodisk en tilgang, hvor man formulerer vision, tidsbestemte mål og en udviklingsplan, og det er meget godt i tråd med blandt andet Albrechts idé om en strategisk planlægning, der udvikler a vision, actions and means for implementation are produced that shape and frame what a place is and may become. Det vil sige, vi prøver med en landsbyklyngetilgang at udvikle sådan en ny fremtid for de deltagende landsbyer, der i en lidt længere proces gerne skal forme sådan det samlede billede på landsbyerne. Og så den sidste,
så vil jeg påpege, at vi snakker jo meget om det her med borgerinddragelse og borgerinvolvering, og jeg vil sige, at de lokale ildsjæle er i landsbyklynger, som i næsten al anden lokalområdeudvikling, ryggraden for, at der rent faktisk kan ske noget. Så samtidig med, at der ikke kan ske noget uden lokale ildsjæle, så har vi også lidt fokus på, hvad er det egentlig for nogle nye måder, vi kan involvere de her borgere på, fordi vi godt ved, at de har en enorm ressource til at skabe udvikling og forankre de her planlægningsprocesser. Det her citat af Agger siger, at tendenser peger i retning af, at borgerne skal inddrages mere i den kommunale beslutningsproces, og der skal andre og supplerende modeller til den traditionelle folkevalgte demokratiform. Det skyldes forandringer i vores velfærdsmodel, som er under pres, ikke mindst i de mere udsatte perifære områder. Det skyldes ligeledes, at mere dynamiske samarbejdsrelationer ønskes fremmet. Og her tænker jeg lidt, at landsbyklynger kan i hvert fald være en måde på, hvordan vi strategisk kan organisere og involvere de lokale ildsjæle, hvor man måske kan snakke om, at landsbyklynger er en ny form for organisering af de her private-public partnerskaber på. Så, ganske kort. Det var ordene. Jeg håber, jeg har brugt min tid korrekt. Her på falderebet vil jeg bare sige, at vi kan jo ikke måle effekterne endnu, og det bliver enormt spændende at måle de her effekter på landsbyklynger om et par år. Så forhåbentlig om et år kan vi se, hvad har det rent faktisk så resulteret i, at vi nu her de senere år har prøvet at etablere de her landsbyklynger. Fordi det kan vi reelt måske ikke sige noget om helt endnu. Jeg hedder Børge Jørgensen. Jeg kommer fra en lille landsby herude fra Horsens. Den hedder Rønning Byforskyndelse. Og jeg noterede mig, og det har jeg snakket med mine 4 ordfæller om, som er alle sammen er embedsmænd fra planlægningsafdelingen i kommunerne. Og det jeg hører dig sige, det er, det vi skal have, det er kontrol og styring og konsensus. Nej, det er helt forkert. Vi gør som Horsens Kommune har gjort. Smider 100.000 ud til en landsby, finder ud af at bruge pengene, og så lader det anarkistiske demokrati leve, så sker der noget. Jo, men det var meget klart. Men jeg synes egentlig ikke, jeg snakker så meget om styring og kontrol. Jeg snakker om styrede processer. Det er lidt noget andet, for det kan godt være, hvad skal man sige, anarkistiske systemer alligevel. Men det er, hvis man gerne vil lave sådan en klynge her, så skal man måske styre processerne. Så kan man sige, at det kan godt være, at den enkelte landsby så får 100.000 til at arbejde med. Men hvad batter det på den lange bane, hvis vi står for, at der bliver meget mere færre mennesker, der bliver mange flere ældre, som har en masse andre behov. Der skal vi måske tænke lidt mere langsigtet og strategisk, og måske skal vi arbejde sammen om at få det. Så det er jo ikke fordi, man ikke kan få en masse ting til at bygge op nedefra og lave fede projekter. Det her det er måske bare et nyt lag, der ligesom kan se lidt mere langsigtet på processerne. Ja. Selvfølgelig skal der flere penge til, men de 100.000 hos os er også vokset til 300-400.000 allerede. Ja, det er et spændende felt, vi strækker os ud over her. Ja, der var også et spørgsmål her. Ja, Niels Bo Nielsen, Syddjurs Kommune. Jamen, jeg bemærker mig også... Hvad siger du? Er du embedsmand, eller er du... Ja, jeg er kommunen. Og jeg hæfter mig sådan også lidt ved det der med, du siger, at det er meget vigtigt, at vi fra starten har et fælles mål og en meget klar prioritering. Fordi jeg tænker, hvordan er det så, man sikrer, at de her prioriteringer og det her fælles mål egentlig er i overensstemmelse med det, som folk i området ønsker? Og hvordan kan man undgå, du lægger meget vægt på det med ildsjælen, og det forstår jeg godt, det synes jeg også er vigtigt. Men hvordan er det så også, at vi undgår, at de her ildsjæle bliver isoleret? Fordi de bliver nogle gange isoleret så meget, så de bliver totalt begravet i deres eget arbejde, og det vil vi gerne væk fra. Så jeg tænker, at den her med overensstemmelse med befolkningen, det er et kernepunkt. Det er altid et enormt kernepunkt at sikre en demokratisk proces, og sikre, at alle så vidt muligt kan blive hørt. Men når jeg snakker om langsigtede mål, så er det jo ikke nogen, som jeg definerer, eller nogen definerer alene. Det er jo, det processer, vi har gjort, der kommer det jo fra en masse borgermøder, hvor man ligesom siger, hvad er det egentlig, vi gerne vil arbejde med. Og det er jo ikke, de her langsigtede mål kan jo også godt forandre sig. De skal jo ikke være statiske. De skal jo gerne kunne tilpasse sig, at nu er det en ny virkelighed, vi står overfor. Men det er måske noget med at sikre, at vi har en plan for, hvad er det egentlig, vi gerne vil på nogle punkter. Og så under de her punkter kan man så have udfoldet nogle forskellige underprojekter.
spørgsmål, som du ikke kan svare på. Men hvor mange landsbyer kan der være i en landsbyklynge? Altså 6 er mange, måske ikke. Kan der være 10? Er 3 for lidt? Er 2 for få? Eller... Det er et rigtig godt spørgsmål, men man kan sige, at der er meget, meget stor forskel. Jeg tror, at Mols i udvikling i Syddjurs, hvor mange er I? 15, ja. Og Kronjylland, som lige starter, er de 14, tror jeg. 12. Og her er de 6, og nogle andre steder ser vi en 2-3 stykker. Det handler lidt om man kan finde et fælles grundlag, tror jeg. For eksempel så er der nogen, der oftest organiserer sig som et skoledistrikt, og der kan være flere mindre landsbyer i det. Nogle organiserer sig efter nogle forskellige interesser og nogle venskabelige type sammenhold, eller det kan være foreningsliv, der passer sammen. Så jeg tror ikke, der er et maks og et minimum. Det tror jeg, at landsbyerne i fællesskab skal finde ud af. Men selvfølgelig, man kan da godt diskutere, om der kan være for mange. Fordi så kan man sige, jamen, kan man så egentlig håndtere, at der overhovedet skal ske noget. Men der er virkelig stor variation på dem, vi ser på det der kort. Hej. Line Schultz fra Frederikshavn Kommune, også embedsmand. Jeg tænkte lidt på, ser man landsbyklynger på tværs af kommunegrænser, eller er det noget, der på en eller anden måde er skabt, som passer ind i det kommunale system, eller hvordan? Det er også et rigtig godt spørgsmål. Jeg har faktisk snakket med nogle landsbyer, som siger, at vi har egentlig mest til fælles med nogen på den anden side af den her kommunegrænse. Kan man det? Og der ved jeg, at der i nogle kommuner, der er stor villighed til, at det kan man godt. Men det kræver, tror jeg, at man har kommunerne med. Ligesom siger, okay, fordi der kan jo være helt vidt forskellige systemer og måder at organisere sig på, som man så skal forholde sig til. Men jeg ved, at der er nogen, der i hvert fald har snakket meget om, at det vil være oplagt for dem at gå på tværs. Og kan man så det? Men jeg tror, det kræver en god dialog med kommunerne, hvis det skal lade sig give sig. For det kan være der forskellige processer, men jeg ser ikke som, at det nødvendigvis skal være noget, der sker inden for kommunegrænsen. Men det gør det selvfølgelig lidt nemmere. Mads Leonardsen, jeg er økonomiudvalgsmedlem i Norddjurs Kommune. Jeg vil godt spørge, hvilken rolle spiller skoler og daginstitutioner i de her landsbyklynger? Og jeg spørger på baggrund af, at vi har i vores kommune lavet børnebyer, kalder vi det, altså små folkeskoler, daginstitutioner, dagplejedistrikter, som et område. Det har vist sig at være sådan, hvad skal jeg sige, en dynamisk faktor i lokalsamfundet. Og der forsker landsbyerne meget på hinanden med hensyn til skoler, så er det et issue i det her, eller noget, man går lidt hen over, eller det er en forudsætning på det? Det er jo en af de ting, at der kan starte sådan en landsbyklynge. Nu skal I også høre om Mors, og det er jo meget med, at der var en skole, der skulle lukke og flytte og sådan noget, og det vil vi gerne prøve at bevare. Så man kan sige, at skoler og daginstitutioner betyder rigtig meget i den her diskussion, især hvis der er en brændende platform, der siger, at nogle af dem skal lukke ned. Enten så kæmper man måske landsbyerne imellem om, hvem altså skal beholde den, eller så kunne man måske arbejde sammen om, i det lokalsamfund, man har, og bevare den skole eller de skoler og udvikle dem. Så skoler og daginstitutioner betyder rigtig meget, og det kan være en del af det, man samarbejder omkring og udvikler omkring det at bevare et godt skoleområde i det lokale. Goddag, jeg hedder Tyge. Jeg kommer fra Landsbyhøjskolen, hvor jeg hjælper blandt andet landsbyen med udvikling. Og i aften har jeg et opstartsmøde i en kommende klynge på Vestfyn. Og så spørger du, hvad jeg kommer udefra, kan man sige, som facilitator. Hvad er det, vi skal gøre først? Og det er noget med at skabe fælles mål. Så sidder jeg også selv som lokalrådsformand nede i en lille landsby på Midtfyn, hvor vi i næste uge også har opstartsmøde med, jeg tror, 7 andre landsbyer lige på Midtfyn omkring Ringekanten. Og der sidder jeg så selv med røven på kogepladen. Og så skal man derover og bruge, i forvejen bruger man altid en tid i sit eget lokalsamfund. Og jeg skal lokke nogen med fra mit eget lokalsamfund med til det der. Og jeg siger, hvad fanden skal vi derovre ved de andre? Og jeg kan selv mærke, at der er et eller andet både mulighedsforøgende i det her, men virkelig også, kan man sige, energidrænende. I aften, så har jeg som mål, ikke at de skal lave mål,
men at de skal lære hinanden at kende. Præcis, det er dem, skal først. Og det allerførste, kan man sige, men det tror jeg, kan man sige, der kan man godt slæves til troet. Og så sige, nå ja, ligesom bønderne i gamle dage, de lærte egentlig hinanden først at kende, og så kunne de bygge mejeriet, eller sådan noget, jeg kan godt sige, hvad er det, vi er fælles om? Så det der med, der var en, der sagde, jeg vil godt have nogle erfaringer fra nogle af jer, der sidder også med røven på kogepladen, og sige, hvad er det, der driver? Hvad kan drive det her? Og hvor starter vi henne? Og så finder energien, for der skal findes en ny energi, et sted, som ikke skal drænes fra det lokale. Fordi vi kæmper nok med at få organiseret os lokalt, og få folk med derude. Så det var bare en kommentar for. Men jeg tror faktisk, at det er også lidt, der kommer faktisk nogle gange nogle nye med på banen, når vi laver landsbyklynger, som ikke er dem, der er Tordenskjolds soldater. Det har vi oplevet nogle gange. Så måske er det også noget at finde ud af, om man kan få nogle nye med, der kunne se, at det var spændende at engagere sig i det her. Men det er rigtigt, det er virkelig svært, for der er masser at gå fat i, også bare i en enkelt landsby. Men jeg synes, vi skal tage det med os resten af dagen, og så huske det her, når vi hører forskellige oplæg. Hvordan sikrer man, at man ikke dræner energi på det, der foregår i forvejen? Så husk det på. Jeg har 2 på talerlisten, og så er den lukket. Hej, Agnes fra Lolland Kommune og en privat fritid. Der er ildsjæl i Guldborgsund Kommune i et klyngelandsbysamarbejde, der hedder Falsters Hjerte, så man var 4 på et stort skærm. Jeg undrer mig lidt over, at du har brugt så meget energi på at lave en drejebog på landsbyklynger. Dels så synes jeg, det trækker energi ud af landsbyklyngerne. Det er jo private ildsjæl, der skal få det her til at ske. Og det vil sige, hvis så snart man begynder at putte en eller anden skabelon ned over, hvordan noget det skal fungere, så trækker man i virkeligheden lidt ud af den der sådan, energi til, hvordan ting skal ske, ved at kalde det for en drejebog, i stedet for at kalde det for noget inspiration. Og der ligger jo allerede et kæmpe inspirationsmateriale i Blomster Landsby. Det er godt nok ikke for klynger, men det er jo mange af de samme ting, der gør sig gældende. Det her med at skabe den her fælles lokale identitet og videre, ikke også? Så egentlig så synes jeg undrer mig lidt over, hvorfor man har brugt tid på at lave en drejebog. Du får lov at svare, når vi har det sidste spørgsmål. Yes. Hej, Karin Kærgaard, Assens Kommune. Det er faktisk lidt af det samme, fordi at jeg synes, det er jo fantastisk, hvis der bliver udviklet nogle metoder, hvordan vi som planlægger hos kommunerne kan understøtte i det her. Og jeg lader mærke til, at det første var, at sagde, jamen, så skulle vi på en bustur, så det er jo en konkret metode. Brugt på at lave noget mere inspiration til, hvordan understøtter man, hvordan udvikler man, hvordan laver man nogle... hvordan kan kommunen understøtte de her netværk? Altså, så det er lidt det samme som dig, i stedet for at putte det i nogle firkantede kasser, så kommer noget inspirationsmateriale. Altså, du sagde på et tidspunkt, at den her proces, den var lang. Jeg kan ikke bruge et eller andet negativt ord om et eller andet ting, du sige. Jeg så tænkte, den her proces, den er spændende. Det er også spændende. Jeg siger bare, at den tager lang tid, fordi at det tror jeg, at nogle af dem, der har i gang med, eller har gjort det, de vil reflektere over og sige, at det kræver virkelig ret meget af en. Så det er egentlig bare for sådan ligesom at sige, den er enormt spændende, og den kan give rigtig meget, men den er også lang. I forhold til det med inspirationsbogen og drejebogen, så tror jeg, at det har det været. Udgangspunktet er også at sige, jamen måske skal vi også tænke nogle gange anderledes, fordi den her metode skal måske også bruges til at snakke om nogle af de svære ting. Det at lukke en skole, fjerne en daginstitution, lukke et forsamlingshus, gøre nogle andre ting. Og det er rigtigt nok, det kan man gøre ved inspiration, men man skal måske også have en plan for, hvordan vi egentlig finder ud af i fællesskab, at det, at vi nedskalerer og tilpasser os en ny virkelighed. Og ikke kun tænker, at vi skal udvikle nye projekter, og vi skal have nye multihuse og nye... Så nu bliver sådan lidt, der er sådan negative ting, som vi prøver på en eller anden måde og skal have indarbejdet den her metode, hvis vi i hvert fald siger, at den kan både klare udvikling og tilpasning og afvikling. Fordi det er jo også nogle af virkeligheden, der er derude, det er jo, at vi skal nok måske samle os om noget, der er lidt mindre end det var. Og der tror jeg, at det er måske vigtigt, at man har en plan for, hvad der ikke kan ske. Det kan godt være, at det kan vi få struktureret, og der skal også være mulighed for at være løs og bred og sådan noget. Men måske handler den her proces i hvert fald meget om, at man også skal sikre sig, at vi måske kan finde et fælles ståsted, når så den dag den kommer, at vi skal snakke om nogle af de svære ting, at vi så rent faktisk kan det. Tusind tak.